Goddag, knejder, og velkommen til videoen. Vi har pillet skive på alle vores knaller, så vi lige kørt op på minkfarm og se, hvor meget de kan køre. Eller rende, eller hvad fanden man siger. Yes, her prøver jeg simpelthen på at style, men det går ikke lige så godt. Så ja, I skal ikke tage jer dårligt. Det kommer med tiden. Ja, tak. Ja, og forresten, velkommen til kanalen. Og ja, som I kan se her, så vi er ude at køre på noget markvej, det er rigtig fedt. Og ja, det kan godt være, det kommer i introen der, men nu siger jeg det bare alligevel, så vi har noget at følge ud i videoen. Men ja, det var første video, vi lige startede. Vi er egentlig bare nogle knejder, der elsker at lave scooter, så følg med i vores YouTube-kanal. Gå ind og sub, gå ind og like, smid en kommentar, skriv hvad vi skal lave. Kom med nogle idéer. Så det bliver nogle fede videoer. Og jeg rækker lige fuck til Silas, fordi han er bøsse. Men ja, like, subscribe, gør lige det I vil. Smid kommentarer. Ja, skriv hvad vi skal næste gang i næste video. Og her kører vi egentlig bare lige lidt frem og tilbage, så hvis det er kedeligt, så spol frem i videoen. Yes, og så ned ad bakke her, der får den også bare lige fuld hammer. Alt hvad den kan trække, så hvis det er lidt dårlig kameravinkel, så vil jeg lige prøve at tage hovedet ned og få noget mere sådan aerodynamic, så den kommer til at gå hurtigt, så ja, yes.
Og ja, egentlig bare til Mafia. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at der er noget krumtap og noget ny krumtap og noget, hvad det hedder, cylinder og noget stempel og noget alt muligt gejl og ballade, der kommer på en af vores kanaler der. Så ja, se med i næste video også, det bliver rigtig fedt. Så ja, jeg har noget glæde til. Og her prøver jeg simpelthen også at style igen. Det går en lille bitte smule bedre, men jeg er stadig lort. I skal ikke tage af det. Jeg prøver bare for sjov. Og der kommer også noget GG på en af vores kanaler der og sådan lidt, og noget indstilling og sådan noget. Så ja, det bliver rigtig fedt. Så her prøver en af mine venner lige heroppe at fortælle mig, at det tog 6 minutter at køre frem og tilbage her. Det var bare lige, hvis I ikke lige helt kunne høre, hvad han sagde. De knaldede larme så meget, men han prøver bare lige at forklare mig, at det tog 6 minutter at køre frem og tilbage. Det er relativt hurtigt i forhold til, hvad vi normalt plejer at komme frem og tilbage. Så ja, der sagde vi lige kørt op og vente her igen. Det gør vi simpelthen ikke, fordi ham helt foran, en af mine venner, han vælger simpelthen at køre helt derned igen. Så ja, det kommer lige til at tage lidt længere tid. Det er ikke bare lige op og vente her. Det var egentlig lige der, vi skulle vende og så tilbage igen. Men han valgte sgu at køre videre, så ja, vi kunne ikke stoppe ham. Mit dythorn, det virker ikke, og jeg kan ikke ro af ham, fordi han er kvart død. Så ja, vi kører lige deroppe igen og vender. Jeg får lige stoppe ham her, og så vender vi rundt der. Yes, det er godt, perfekt. Yes, og her begynder vi egentlig lige stille at vende hjem af. Ja, og hvis I lige kigger godt efter, så kan I se, at solen den skinner bare, og det er bare pisse godt vejr. Hold kæft, det er flot på at se. Ja, det er fandme, det er lækkert. Og jeg her får min ven lige fortalt, at hot skråt, det kan sgu ikke lige følge med. Men ja, han er lidt høj i hatten. Det er jo typisk hot skråt, de kan ikke følge med.
fik også lige set, hvad jogmissen her kunne. Og Piaggioen. Tusind tak, fordi I så med alle sammen, og vi ses i næste video til gal krumtap og gal sportsvenner. Hej hej.